Hvordan var Tina at samarbejde med? Utrolig nem at samarbejde med, lige fra vores første møde på caféen til en kop kaffe, men også vores kommunikation på, altså på mail, frem og tilbage, hvordan det var. Altså, der var ikke noget tvivl om, at du var klar, det kom ud til os, og det gik utrolig nemt. Du var god til at forklare, og du var god til at vejlede også i, at vi kunne søge tilskud og den slags ting. Så det var meget nemt. Tak. Tak for nu.